En hafalafel. Alle folk ved hafalafnes strid. Man har øjne som ild og en hale med spil. Og flænsende klør. Man kan ikke være tryg. Og vinger halvdøj vokser ud af den tryg. Ja, selvfølgelig, kængubarn. Lige netop. Nøjagtigt præcis. For dens bund er dens top, og dens top er dens bund. Så dens hale er her, hvor der burde være mund. Ja, den er præget som en flod, en tårnhøj krabat. Så tænk på gigantisk. I trippelformat. Den tramper afsted. Og på alt, hvad den ser. Den er syv skarpe horn. Jeg tror, der er flere. Og det er dens plus. Så frygt, hvad der sker. De er slemme og dumme, slimme og runde. Så vi siger frygt, hvad der er frygt. Flot! Det er overhovedet ikke flot! Se, hvor den sniger sig rundt som en kat! Man finder den bedst, når den sover hver nat! Hvis man kommer og skræmmer den, så bliver den kat! Så man ser, hvad der haffer! Og hvad der er lov! De kommer din hånd ind på 0,5! De flækker af kring, hvor de passer til dem! Men det, der er værst er... Vi er ikke som dem! Oh yeah! Vi er... Slemme og dumme, stykke og grumme, de kryber og kravler og springer og sover, så vi siger frygt.